I den her video er jeg taget hele vejen til Støvring, som ligger syd for Aalborg. Vi skal møde en meget speciel mand. Vi skal nemlig møde Danmarks mindste mand. Han hedder Dan Jacobsen, og han bor lige bag mig. Lad os gå ind, banke på, og lad os møde ham. Han kommer nu. Jeg kan høre ham. Der kommer nogle små. Hej. Kom indenfor. Jo, tak. Skal jeg tage mine sko af? Ja, tak. Medmindre du gør rent efter dig. Nej, det gør jeg ikke. Jamen, goddag. Og velkommen til. Jo, tak. Hyggeligt, at du gad at komme og kigge forbi. Jamen, jeg kom kun for din skyld. Det er meget sjældent, jeg kommer til Aalborg. Første og sidste gang. Ja. Ja. Lad os nu se, Ja. Nå, men skal du have en rundvisning? Det vil jeg meget nu, hvor du spørger så pænt, så ja, værsgo. Jamen, så synes jeg da, at vi kan starte herude i køkkenet. Ja. Og det er jo ikke, fordi jeg står ret meget i køkkenet. Jeg er jo ikke den helt store kok, det kan jeg godt afsløre. Har du selv tegnet den her, eller hvad? Nej, det har jeg godt nok ikke så dygtig til at tegne. Jeg ikke. Det er min niece, der har tegnet den. Det er din niece? Okay. Ja. Okay. Nu er hun så blevet noget ældre end det der. Jeg har lige et spørgsmål. Ja. Det der skab, hvordan vil du nå det? Jamen, det vil jeg nå ved at bruge den her. Nå, okay. Og så vil jeg bare gøre sådan her. Og så kan jeg så åbne det. Nå, okay. Så det er ikke, fordi der er ingen grund til at gøre det mere kompliceret end det er. Lige præcis. Så, det er, hvad det er. Og hvis nu det skulle være, at jeg kan også komme op uden, hvis det skal være. Altså, så bruger man bare sin... Så er der parkour. Så bruger man bare sine muskler. Så er der helt gymnastik, jo. Ja. Så kan vi også nå herop. Så er det fandme gymnastiksal. Lige præcis. Og det er jo ikke normalt, hvis man står på bordene, men det må jeg jo godt, fordi ellers kan jeg ikke nå ting. Jeg har lige et spørgsmål. Ja. Har du nogensinde prøvet at falde ned herfra? Nej, heldigvis ikke. Vil du gerne prøve det? Nej, helst ikke. Jeg tænker, det gør ondt. Er du sikker? Nu skal du huske på, når jeg kommer op, hvor jeg kan nå dig også. Jeg skulle til at give mig en button. Ja, Jeg så det godt. Jeg har jo sat de ting, jeg bruger. Okay. De ting, jeg bruger mest, de står jo selvfølgelig nederst. Modsat jer, hvor de står. Ja, vores, den her, Ja. Den står deroppe. Ja, Ja. okay. Men det giver god mening, at det er lige perfekt højde til dig, det der. Ja. Jeg har lært mere af dig, end jeg har gjort i skolen, det kan jeg godt fortælle dig. Har du gået i skole? Jeg dropper ud. Ja, så kunne det være derfor. Ja. Vi tager lige soveværelset. Soveværelset, ja. Ikke fordi det er særligt. Du har en køjsing, eller hvad? Nej, det har jeg heller ikke. Og der er heller ikke lavet noget om. Det er en king size bed, du har. Ja, den er dejligt stor. Det er dejligt stor. Ja, den er måske alt for stor, ikke? Ja. Så kan du lægge og rulle rundt, jo. Ja, sagtens. Nå, Dan, velkommen til Hvem vil være millionær? Dan, når man er Dan, hvilke hobbyer har man så? Jamen, jeg har flere interesser. Okay. Førhen, altså jeg er vild med sport. Alt slags sport. Så vi kommer for en minigolf. Ja, nu skal du have røvfuld. Skal jeg have røvfuld? Ja. Du skal have røvfuld. Nej. Prøv at høre, det kan godt være, det er minigolf for mig, men for dig så er det normal golf. Ja, jamen det forhindrer mig ikke i at give dig røvfuld. Skal vi se, hvem der får røvfuld? Ja, det gør vi. Det er i hvert fald ikke mig. Da jeg var yngre, der ville man jo gerne have en kæreste. Altså, Ja, ikke ens betydning, at jeg ikke vil have en nu. Men jeg går ikke og tænker så meget over det. Nej. For jeg har det også godt, som jeg har det. Og så er jeg rigtig god til at tænke på de positive ting ved ting. Ja. Altså, selvfølgelig er der masser af gode ting ved at have en kæreste eller en kone. Så har man nogle glæder sammen, og så man kan dele livet sammen med, og man kan alt muligt, og måske få børn. Og, men der er også gode ting ved ikke at have. Så har man sin frihed. Du har din frihed. Det er vigtigt, der er frihed. Så man skal kigge på, altså der er gode og dårlige ting ved alt. Nå, Dan, vil du have den store eller den lille kølle? Jeg er ligeglad, jeg banker dig med den begge. Ja, du får den store. Sådan. Han spiller lige lidt for meget smart. Så tager jeg den lille kølle. Det er bare i orden. Ja, jeg har gjort det svært for mig selv. Jamen, det er fint, det er lige meget med køllen. Det er manden, der styrer den. Ja, vil du starte? Nej, start du bare, så kan jeg se, hvor dårlig du er. Nej, men er det ikke den dårlige, der starter? Er det ikke det, Nå, man men det er siger? også derfor, jeg lader dig starte. Dan, skal vi ikke have en vogn? Men vi kan godt tage en vogn for syns skyld. Ja, vi skal have en vogn, men kom så, Dan. Men normalvis, så kan du se, hvor jeg er henne. Det er også en perfekt størrelse, jo. Ja, det hele, det stikker bare Ja. af. Nu skal vi se, hvordan Dan Jacobsen, han handler ind. Jeg sidder i en... Altså, vi har arbejdet på en elektronikvirksomhed her i byen, hvor vi er 30 mand. Og jeg sidder primært og tester de ting, vi laver. Og laver programmer til en af vores maskiner. Og så hjælper jeg til PTA, inden hvor jeg laver en masse dokumentation. Så det er min primære opgave. Du lyder som softwareingeniør. Er du softwareingeniør? Nej, så klog er jeg slet ikke. Hvilken uddannelse har du så taget? Jamen, jeg har noget, der hedder elektronikoperatør. Og det er faktisk en uddannelse, som
Jeg blev tilbudt den igen med det gamle arbejde, og det er en uddannelse, hvor man står meget ved maskinerne, så den er faktisk ikke så hensigtsmæssig med min højde. Men i og med, at jeg blev tilbudt den, så sagde jeg bare ja tak, så tog jeg den. Ja, jeg passer lige på, fordi du er nok ikke skide god til det. Dan, du kan sgu da ikke bare stå her og disse mig jo. Jo, nu vil jeg fandme se, hvad du kan. Ja, efter du ringe. Dan, jeg tror ikke, du er så god. Jeg tror kun, du snakker. Kan du se, hvad jeg sagde? Ej, det var Det her spil, det er ikke til børn. Det er ikke et børnespil, Dan. Nej, det var bare navn, det er dig til det. Dan, jeg tror bare, du skulle gå hjem i seng. Det er ikke til børn, det her. Er du klar? Er du klar? Ja, lad mig nu se, hvad du kan. Ej, du er dygtig, Dan, jeg flækker dig jo. Det var jo det samme jo. Den var ved at ryge ved siden, det så jeg godt. Nej, det er godt med dig. Dan, kan du lige række mig den der kajsuppe der? Nej, det kan jeg sådan set ikke. Hvis du nu hopper rigtig højt, kan du så nå? Ja, nej, så Hvis du bruger alle dine kræfter, så kan du godt nå. Den kom uanset så. hvor meget jeg ikke gerne vil, så kommer jeg ikke derop. Men har du ikke lige sagt til mig, hvor der er vilje er der vej? Jo, men det her, det kan jeg ikke sådan lige kravle i. Nu er der ikke så mange lige i nærheden. Nej. Hvis der har været en i nærheden, så vil jeg spørge ham, hende, Okay. om hun vil tage det ned. Og det vil de jo oftest. Ellers så vil jeg spørge en medarbejder. Eller hvis jeg har en dårlig dag, så vil jeg bare undvære. Så vil du undvære dem? Ja. Så hvis der er en dag, hvor du slet ikke gider snakke med folk, Ja. så tykker du, fuck det. Ja. Det gider jeg ikke. Ja, så er det også lige meget. Og nu håber jeg, at vi kan åbne døren her, så vi kan se. Her, det er bare et sæde, der er sat oven på det originale sæde, som man egentlig bare kan tage sig af. Så det er sådan, jeg kan nå at se ud og sidde ordentligt. Og så har vi min bremse, som er her, som går ned til den originale bremse hernede. Nu kan jeg prøve at trykke på den, jeg ved ikke, om du kan se det. Så går den frem. Og så er der sat en fodskammel på her, så jeg har noget, jeg kan have fødderne på. Og herpå er speederen, som sidder her. Og den er koblet til den originale speeder. Der er bare sat en snor på, så jeg kan nå bagagerummet, for ellers kan jeg jo ikke nå derop, kan man sige. Altså den hiver jeg egentlig bare i, så kommer bagagerummet ned. Har du nogensinde prøvet at få den der i hovedet? Nej, heldigvis ikke. Heldigvis ikke. Men jeg har prøvet, at når der blæser meget, så snoren den, altså fordi der er vind, så den kan, men så må man lige fange den, når der ikke er så meget vind. Ja. Så ja, så det skal vi ud og køre den? Ja, det synes jeg. Jeg glæder mig til at se det her. De største ting, jeg har lavet, eller hvor jeg har mest med, jeg har med i 2 julekalender. Den anden verden hed den ene, som er tilbage fra 2016. Og så har jeg været med i Kometernes Jul, hvor jeg var Lille Tanja. Og så har jeg været med, så har jeg haft mindre roller i Agent, har jeg været med i tv-serien Agent. Og jeg har været med i nogle spillefilm og sådan noget. Okay. Jeg synes, det er meget sjovt. Og både sjovt og hyggeligt at møde mennesker. Altså bare møde mennesker, det er jo generelt sjovt. Nå, men nu er vi kommet ind i en tøjbutik, så lad os se, om jeg kan finde noget tøj herinde. Hvilket godt kan være en udfordring, men måske er vi heldige. Nu kan vi lige spørge ham her, Kalen her, om han har noget tøj, jeg kan passe, tror du? Jamen, altså desværre, Dan, så har vi ikke engang børnetøj, heller ikke, som vi havde engang. Men babytøj har vi heller ikke. Nej, så, det er også for tykt til, tænker jeg. Det er ikke så nemt. Nej, og det ved jeg jo og godt. Ja, nu får vi syn for sagen, fordi selv når du kommer i den her, så tænker jeg, at den vil være for smal nogle steder, og alt for lang nogle steder. Ja. Og der er vi en ekstra small. Det skal du prøve at se her. Ja, det kan du faktisk godt. Jeg plejer at bruge lige at gøre sådan her, så kan jeg mærke over ryggen. Men du kan prøve at se her. Men den er lang. Men lige her. Det er skidesækken. Det er lige... Prøv at se. Ja, det er ret for tyk. Jamen det er jo det. Selvom det er en ekstra small, ja. Så er den faktisk for stram. Ja. Og det er der udfordringen, den er, at man kan sige, du er lidt der, hvor man kan sige, at man er tæt på, at man skal have specialsyn ud. Ja, ja. For det bliver helt. Ja. Og hvorfor skal du snydes for det? Det skal du ikke. Nej, lige præcis. Sådan, nu skal du se, hvordan en rigtig mester spiller. Jeg ved allerede nu, det er held, hvis det sker. Ja, Dan, jeg tror, du skal lige lukke dig for øjnene nu, for det her, det er ikke for børn. Fordi det er pinligt, nej, det er ikke for sart. Det er ikke for sart, det her. Jamen, så lad os det er se, rigtig voksenmandsspil. Tæt på. Tæt på, det vinder man ikke rigtig noget. Nej, men jeg tror ikke, du ser de bedre. Det tror jeg heller ikke. Nej, det tror jeg ikke lige med den her, der er jeg selvindsigt. Dan, hvor skulle den hen? Ja, bare vis. Gået hjem. Da du skulle tage din køreprøve, hvordan foregik det? Jamen, jeg fik faktisk bil, inden jeg fik kørekort. Okay. Så jeg fik en bil først, hvor der så blev sat pedaler i til kørelæreren. Det skal der være, når man tager køreprøver eller og undervisning. Så skal der være pedaler til ham. Og så tog jeg faktisk køretimer i min egen bil.
Der er ikke nogen, der er så bil. specielle som dig, Dan. Nej. Du er et unikt menneske. Du kan lige så godt sige det som det er. Der findes ingen som dig. Du er 1 ud af 1 milliard. Ja, tæt på. Så der er jo ikke nogen bil, jeg kan køre i, ligesom I bare kan gøre. Og tage kørekort i og køreprøve i og sådan noget. Så derfor får man bilen først, og så regner man selvfølgelig med, at man består. Og du bestod vel selvfølgelig første gang også, Dan? Yes. Ja, du er en rigtig løve. Du er en rigtig løve. Skal vi ikke have noget kylling, eller hvad tænker du? Jo, det kunne da være vildt lækkert, men nu kan du jo se, altså en af udfordringerne, det er jo, at det er lidt svært at nå. Ja. Hvis jeg virkelig skulle have fat i noget, enten så vil jeg spørge en, eller så skal jeg kravle op, men det vil jeg helst undgå. Altså ikke at, jeg tænker godt, at jeg kan få fat i det, hvis jeg skal. Eller ja, så jeg kan godt, ja, altså. Så må du hoppe, Dan. Altså så vil det være sådan her. Okay. Altså det kan lade sig gøre, men du kan godt se, hvis jeg skal gøre det her 20 gange. Ja. Så på så et tidspunkt. træt. Ja, nej, det tror jeg. Jeg er en ærlig mand. Okay. Det gjorde ondt. Jeg er heller ikke sikker på, at jeg kan. Nej, men det vidste jeg godt på forhånd jo. Det overrasker ikke mig. Nej, det gør det vel ikke. Nej. Jeg var tættere på end dig. Du var så dårlig, at jeg faldt om kul. Kan du få noget at cykle? Det kan jeg godt, men jeg cykler ikke. Da jeg var yngre, gjorde jeg. Men jeg er lidt udfordret med mine hofter. De knager og brager noget. Nå, okay. De er faktisk lidt op. Ikke at jeg ikke kan cykle, og det gør ikke ondt. Det lyder bare ubehageligt. Bil har reddet rigtig meget. Ja. Det har været en rigtig, rigtig stor ting, at du har bil, som selv siger frihed. Ja, og frihed, det er jo... Du kan komme, når du vil. Du kan gå, når du vil. Når jeg vil køre, så kører jeg. Nu kan du bare cruise, som du vil, overhælde alle biler på motorvejen, som du vil. Og der er ikke nogen, der kan sige noget til dig. Og køre, når jeg vil, og når det passer mig. Så det giver enormt stor frihed. Og du har ikke nogen klip i kørekort eller noget som helst? Nej, det er væk. De har været der, men de er væk. Ja, der har lige været et enkelt, men det er længe siden. Næste udfordring, jeg kan lige nå herop og lægge tingene op. Og så kører de jo så ned i den anden ende. Og nogle gange, så kommer de ikke helt ud til kanten. Så kan jeg heller ikke nå at få fat i den her. Så det kan være en anden udfordring. Og når vi skal betale nu her, det er så heldigvis en af de lidt bedre betalingsautomater. Fordi den kan tippes. Hvis de ikke kan tippes, så kan jeg heller ikke nå den. Så det er i princippet hele vejen igennem butikken, at det er besværligt. Og det er ikke kun den her butik. Det er alle butikker. Så derfor det er en af de store årsager til, at jeg ikke magter at handle den. Skal jeg gøre det uden at kigge? Uden at kigge, Dan? Uden at kigge? Ja, tak. Uden at kigge. Det er pinligt, det der. Hvordan kom den ud igen? Ja, du har ingen kræfter. Du kan ikke slå den hårdt nok, jo. Værsgo, så er det din tur. Du slår ikke hårdt. Jamen, jeg kan ikke skyde ned herfra. Ej, hvad var det der? Ja, det var ligesom dig. Jeg snyder ligesom dig. Uden at kigge. Den her gang så er den der, uden at kigge. Du kigger jo heller ikke Nej. Nå, Dan, jeg håber fandme, du har sat din parkering. Ja, det håber jeg også, for ellers så får man ofte sådan en parkeringsbøde. Har du fået mange bøder i dit liv? Ja, det har jeg, men der er faktisk en god forklaring på det. Ja. Nu er det så ikke så slemt mere, men som I kan se her har vi en parkeringsautomat, og her skal man jo betale. Og som I kan se, så kan jeg ikke rigtig nå noget. Nej. Jeg kan hverken nå det ene eller det andet. Men udfordringen er også lidt, så skal jeg måske skal jeg aflevere min PIN-kode til mit dankort, hvis den skal bruges her. Okay. Og det vil man jo helst ikke. Det vil man helst ikke, nej, ellers man kan ikke regne med folk de her dage. Så nu har du appen på din telefon, og det har hjulpet dig med at betale dine parkering? Ja, men jeg har et handicap-parkeringskort, som faktisk gør, at man kan holde nogle steder gratis. Det er luksus jo. Ja, men det er luksus, men det er jo fordi, man er lidt anderledes. Så man jo egentlig helst var fri, kan man sige. Hvornår fandt du og din familie ud af, at du havde den her diagnose? Hvor gammel var du cirka der? Altså, man ved det ret hurtigt. Okay. De vidste stort set næsten med det samme. Man kan se, at der er noget anderledes ved mig end ved andre. Så mine forældre vidste stort set med det samme. Men, og der var jo ikke så gammel, så der tænker man ikke så meget over tingene. Så der gør man bare, lever man bare. Men jeg kunne selvfølgelig godt se, at andre var højere end mig og blev højere end mig. Så i børnehaven og sådan noget, der tænkte jeg ikke så meget over det. Nej. Så det er jo først, når man bliver lidt ældre, at man sådan rigtig tænker over det. Så det vil sige folkeskolen og gymnasiet, så begyndte at påvirke dig, eller hvad? Ja, altså ikke påvirke mig, men jeg kunne jo se, at som især i teenageårene, hvor andre de vokser rigtig, rigtig meget. Ja. Og jeg ikke vokset særlig meget, så blev det jo mere synligt, at jeg ikke var så høj. Vi er jo heldigvis forskellige, alle sammen. Også selvom man er tvillinger, så er der også forskel.
Så og det er jo igen, der er absolut ingenting i vejen for ikke at ligne de andre. Man skal være, alle kan noget, alle har nogle evner. Og bare fordi man ser anderledes ud, så skal folk ikke pege fingre ind. Ja, lige præcis, det skal man ikke gøre. Man skal opføre sig ordentligt. Ja. Fordi der kommer ikke noget godt ud af det andet. Man skal være god ved andre mennesker. Ja, man ser jo, at vi driller lidt hinanden. Ja. Men vi har jo aftalt, at det er okay. Så det er, generelt set er det jo ikke okay at drille, medmindre man er sikker på... Medmindre man optager det, så må man gerne. Eller medmindre man er sikker på, at modtageren forstår det. Ja. Altså man skal ikke drille bare fordi, du er et eller andet, hvad ved jeg. Det er jo ikke, det er ikke i orden. Men jeg tænkte på, da du var yngre, har det aldrig påvirket dig? Hver gang nogen lige prøver at sige en smart, hvad skal jeg sige? En eller anden dum kommentar. Ja, en dum, smart kommentar eller et eller andet, det er aldrig sådan... Altså, jeg har da hørt dem, og jeg er sådan forholdsvis rap i replikken, og så svarer jeg bare fra mig. Ja. Altså, og jeg er ligeglad med at konfrontere folk. Ja. Hvis de siger noget, jeg synes, det kunne være sjovt at lave dværgkast, eller hvad fanden nu folk. Altså, der er jo folk, der ikke er helt så... Det ikke er helt så snu og smarte og gennemtænkte, det de siger som andre. Så er jeg ikke bleg for at konfrontere dem, men altså at sige, hvorfor? Hvad får du ud af det? Folk skal ikke spille smart, det er bare der, den ligger. De skal ikke spille, de er ikke bedre end andre. Nej. Og jo mere smart de spiller, altså jo mere... synker de bare ned selv. Ja, lige præcis. Jo mere synker de ned til bunden. Ja. Der er jo ikke nogen voksne mennesker, der driller hinanden, så hvad er det for noget? Der er heller ingen, der vinder ved det, kan man sige. Nej, lige præcis. Så behandle hinanden ordentligt. Ja. Respekter hinanden, venner, behandle hinanden ordentligt. Ja, det er vigtigt, uanset hvordan man ser ud. Ja, for vi er alle sammen, i sidste ende, vi er anderledes. Som man sagde selv, hvis du er tvilling, så er du stadig anderledes. Er det ikke alle mennesker har sin egen, hvad det man siger, fingerprint? Jo, jo. Selvom man er tvillinger, du har forskellige... Det er sygt, at man er så forskellig. Ja. Nå Dan, hvordan har du det med, at du fik task i dag? Altså nu skal vi lige have fakta på plads. Jeg vandt, og du tabte. Det passer ikke. Det er sådan. Det passer ikke, Dan. Du skal ikke lyve. Nej, men det gør jeg faktisk heller ikke. Det er klæder dig ikke at lyve over for dine følgere. Nå, Dan, han flækkede mig 2-1. Hvis I vil følge ham, kan du sige, hvad din Instagram hedder? Danmarks mindste mand. Ja, det er livet landevejen. Danmarks mindste mand. Gå ind og følg ham. Vis ham noget kærlighed. Han ligner en, der har brug for det i hvert fald. Det var bare en joke, den skal du tage på hjertet. Nå, drenge og piger, hvis du kunne lide den her video, giv den et like, giv den et subscribe, og så ses vi bare til næste gang. Har du noget sjovt, du lige vil fyre af lige til sidst? Kom så, scenen er din, Dan. Jeg lader den hænge her.